Hvad så? Det her det er til dem, der måske lige har skaffet sig en Honda Hero Gizmo. Eller dem, der bare vil lige hurtigt kigge med. Jeg har købt den helt adskilt. Og en hel masse dele. Så vi kan samle den. Og nu er den begyndt at lave sådan en metallisk lyd. Det skal jeg lige finde ud af, hvad. Men hvis, hvis der er nogen, der er ude og har købt sig en gizmo, så det her det er statoren, altså generatoren. Det her, det der kickstarter, der er udover, hvis I har med kickstarter. Og på den anden side, det er der, hvor slyngkoblingen er. Og slyngkoblingen, den går på en rem, som går ud til en stor sort skive, der sidder på den der. Ja. Og hvis der er nogen, der tænker på, hvordan karburatoren ser ud, så er det sådan der, eller luftfilteret er lige hjemmelavet selv. Det er i hvert fald. Men. Den hedder et eller andet. Mikrokarb eller et eller andet. Ja, det var det. En Hero Gizmo. Jeg kan også lige lægge et klip ind, at den kører. Altså, før jeg skilte noget igen.